bølgerne efter sommerfuglen. Good morning, good morning. DR-symfoniorkestret er i gang med at varme op, mens komponisten Rasmus Zwicky gør sig klar til at lytte til den musik, han har komponeret til Vilde Vidunderlige Danmark. Jeg er en af de tre komponister, som har lavet musikken til Vilde Vidunderlige Danmark. For det er en helt unik mulighed, vi har fået her med at kunne lave en dansk dokumentar, som faktisk har et orkestralt soundtrack. I Danmark er det kun de allerfærreste tv-produktioner, der har mulighed for at indspille deres soundtrack med et helt symfoniorkester. Det er fantastisk at kunne nærme sig noget af det, som vi jo kender fra de største naturdokumentarer, hvor man kan få den her storhed. Okay. We'll start with M49. Yep. Alt musikken til Vilde Vidunderlige Danmark er blevet komponeret specielt til serien. Og lige nu indspiller symfoniorkestret musikken til historien om de mange tusind stager, der tager for sig af maden i en kostal. De tre komponister har skrevet på musikken i snart et år. Vi har alle de her instrumenter siddende nede i orkestret, som alle sammen kan spille på en masse forskellige måder. Så er det et spørgsmål om at vide, hvad er det for en særlig klang, man har brug for til den her melodi, for at den får den virkning, man skal have. Der har man jo som komponist et kendskab til, hvad de enkelte instrumenter er i stand til at gøre for ens musik. Rasmus har blandt andet skrevet musik til historien om Ancient Blåfugl. En af hans vigtigste roller under indspilningerne er at komme med feedback til, om musikken lyder, som han har forestillet sig, da han skrev det. And thank you. Fløjtetriolerne i anden og tredje fløjte var sådan lidt ustabile. Yep, yep. Good. Let's do just one more of the beginning then. Man er helt lykkelig over, at de spiller ens musik, og så er man helt på tæerne for, at de skal spille den rigtigt. Jeg er meget, meget glad. Det lyder rigtig, rigtig godt. I alt er der blevet komponeret omkring 3 timers originalmusik til Vilde Vidunderlige Danmark. Heriblandt titelmelodien.